sammen, det er Sam, dommeren. Og i dag skal vi åbne Masters of the Universe Origin Rattlor. Og jeg kan rigtig godt lide Rattlor, fordi jeg ved ikke om, jeg har ikke sagt det her før, men min som hold det er Snake Man, der er min yndlings. Fordi King Hess, jeg har godt lide alle dem her. Og så er King Hill, Snake Man logo, og her er Rattlor i boksen. Og de har tegnet Snake Man. Og de har altid noget flot billede bagved, man kan putte en nakke på. Men jeg ved ikke, om I ved det her, men i gamle dage, ikke? Så skulle man ligesom bare tage en trål op, så kom man en nakke bare op. Og det savner jeg lidt, men ja. Og så kan man samle alle dem her. Og nu åbner vi ham. Han er voldfed. Skal have ham ud af boksen. Hurtigt. Og så har vi ham ud af boksen. Til hans. Og så kommer han med en hale, man kan putte på ham. Som, eller nu. En murblasher, ja. Og der er der en lille bog. Virkelig fedt. Og så skal vi lige have ud. Og det der så med den her, en Rattlor, se. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men en Rattlor. Det her, jeg kan ikke ødelægge den ham. Hvis jeg lige kan finde en saks. Så der. Okay, den her er jeg lidt bange for. Et sekund. Jeg vil virkelig ikke tage malingen af. Det er faktisk så svært. Det er virkelig svært, synes jeg. Okay, måske kan jeg bare klippe. Sådan der. Endelig fik jeg det ud. Så er han ude af gruppen. Der mangler hans fod. Han er så fed, han er. Så kan man lige putte hans tale på. Oh my god. Se lige det her alle sammen. Og han er lidt svær at stille op, men man skal bare få den rigtige stilling. Og så står han bare perfekt.
Okay, den er faktisk ret svær. Ja. Og så med hans hals, der er Wolfet, og med hans Snake Man stav. Og så tager vi bare hold af. Så nu er Rattlor. Ja. Så putter vi bare hans lange den er svær at tage på. Nå, har jeg den på? Nej. Sådan der. Så er den på. Og så putter vi hans hoved på. Hvis den kan. Hvis den vil. Sådan der. Det ser eddermame sejt ud. Det gør. Og jeg håber, jeg har en fantastisk dag derude. Og jeg kan rigtig godt lide Rattlor. Jeg håber, I kan lide Rattlor. Og farvel alle sammen. Sam og man. Out.